gang i udskiftningerne. Jeg tror faktisk, at Edward Kenneth har en lille skade, så Oliver Allen måske kommer til at køre resten for britterne. Og Balinski også ind i stedet for Gregors Valasek. Kenneth på etteren. Ja, han starter godt, Kenneth Bjerre. Han er altså virkelig sat op til fest. Så kommer Balinski op på andenpladsen. Oliver Allen træer Balinski til angreb mod Kenneth Bjerre. Men Kenneth Bjerre, der sammen med Bjarne Petersen og Niels Christian Iversen skal køre Grand Prix-kvalifikation i Vojens den 15. september, er altså og der bliver han snydt af Balinski. Kom med et modangreb, det gør han, Kenneth. Det er altså super speedway, det her. Så kommer Balinski på ydersiden. Der røg Balinski ned på tredjepladsen. Det er Adams, der blander sig. Det skifter hele tiden nu. Men Kenneth, en omgang igen. Vi har Adams op og skærm af for Balinski. Det er altså vand på danskernes mølle, det her. Nu må vi holde med Adams og håbe, han kan i gul kan holde andenpladsen og holde Balinski væk. Kom så Kenneth. Yes, den er god. Balinski kom op og tog de 2 point til polakkerne, men Kenneth Bjerre og Danmark på vej på guldkurs. Fantastisk godt kørt.